Mao Zedong var leder af Folkerepublikken Kinas kommunistparti fra 1935 til sin død i 1976. Han lavede monumentale reformer i landet og regnes for et af de mest betydningsfulde mennesker i moderne verdenshistorie. Et af hans mest kendte projekter var det store spring fremad, som dog ikke gik helt som planlagt. Men det var ikke hans skyld, fordi at Kina det er et rigtig, rigtig stort land, og det er vildt svært at holde styr på. Det store spring fremad blev startskuddet til den store kinesiske hungersnød, som var dødsårsag for 30 millioner kinesiske bønder mellem 1959 og 1962. Alligevel bliver Mao hyldet på en sådan vis, at det faktisk kan regnes som en religion. Dette kan illustreres med min kollega Ninian Smarts 7 dimensioner af religion. Den første er doktrin, som er en religions læresystem, dens filosofi. For maoister er dette Mao Zedongs egen version af kommunisme, bygget oven på Marx og Lenin. Den kaldes, originalt nok, marxisme, leninisme, maoisme. Så er der myte, beretninger om det guddommelige og skabelsesmyter. Maos liv er blevet en legende. Han siges at være blevet født af en stjerne, og især hans ledelse af den lange march gennem riget er mytologiseret. Så er der etik, en religionsmoral. Mao opfordrede kineserne til at følge Konfutsius' moralfilosofi, blandt andet hans 5 relationer. Selv skrev han Den Lille Røde, en citatsamling af sig selv som vejledning i livet. Ritual. I bogen Revolution tur-retur skriver Jan Bredstof om en personlig oplevelse af et maoistisk ritual. Det kompleks, jeg boede i, havde personalet stillet et legemstort billede af formand Mao. Den Lille Røde var i alle sender, og hver morgen klokken 7 skulle vi alle træde frem med dette lille bog i sit højrøde plastikomslag, med knyttet løftet næve stå foran billedet af formand Mao og erklære evig loyalitet og troskab. Ceremonien omkransedes af indledende og afsluttende sang. Dernæst kræver en religion erfaring. Personlige oplevelser af det guddommelige. Her har vi endnu en kilde, en artikel fra The Guardian fra den 7.3.2004, om da Ian Buruma oplevede præsident Jiang Zemins afsløring af en 6 meter høj bronzestatue af Mao. December i Hunan-provinsen er en kold, mørk måned med konstant regn eller slud. Den isnende vind stopper ikke før til foråret. Men lige da præsident Jiang, så ved en mirakuløs begivenhed, trak lagenet fra Maos skinnende ansigt, brød solen igennem skyerne og, hvilket var endnu mere mærkeligt, skinnede månen klart. Religioner har også en social dimension via organisationer og institutioner knyttet til religionen. Maos Kina var bestemt organiseret med partifolk på hver gade, på hver arbejdsplads, i hver skole, som holdt øje med Maos rige i hans sted. Og endelig materiel. Religioner har en materiel dimension her på jorden, i form af f.eks. hellige steder som Maos fødested og dødssted, samt kunst i form af alle hans statuer og portrætter rundt omkring i landet og i kinesernes hjem. Mavedyrkelse kan altså kaldes en religion. Men hvorfor blev Mao dyrket under det store spring fremad? Under al den lidelse? Det er måske på tide, at jeg introducerer mig selv. Mit navn er Emil Durkheim. Jeg er sociolog og meget interesseret i, hvordan samfund kan bevare deres sammenhæng i tider, hvor de traditionelle og religiøse bånd ikke længere gælder, og hvor nye sociale institutioner dannes. Dette foregik jo netop under den kommunistiske revolution i Kina. Jeg kom engang ind på noget af alt det her religiøse i en bog med navn Det religiøse livs elementære former. Der findes min tese om, at religion ikke handler så meget om tro, men at kernen i den religiøse virksomhed er dens sociale karakter. Jeg mener nemlig, at det er religionens karakter som kollektiv og fællesskabende, der er det vigtigste element. Religionens overnaturlige eller åndelige dimension er ikke en del af min analyse. Alle religioner er lige sande og falske. Tro er ikke pointen. Religioner deler det grundlæggende mål at skabe fællesskaber, give struktur og ritualer til dem, som kan svare på almindelige følelser, såsom glæde, sorg, taknemmelighed, ærefrygt osv. Al religion opstår spontant igennem de sociale fællesskaber og er udtryk for samt en dyrkelse af fællesskabet.
I min samfundsforståelse er religion et socialt fænomen med en integrerende effekt. Religion er med til at opretholde den sociale orden i et samfund. Mennesket skaber bestemte tolkninger af omverdenen gennem sociale fællesskaber, som altså ifølge mig altid har en religiøs dimension. Og så for at vende tilbage til Kina, så blev Mao altså et billede på fællesskabet. Et symbol på lighed, på nye, bedre tider. Landets nyfundne sammenhold dyrkedes gennem ham. Mao skabte orden, fordi Mao var samlingspunktet. Mao dyrkes stadig efter sin død, fordi han blev ophøjet til frelser, mens han levede. Der er altså i religionen noget evigt, som er forudbestemt til at overleve alle de forskellige symboler, som den religiøse tænkning et efter et har hyldet sig i. Ej, det er en god bog. Hvornår bliver folk evilister?